Så er en ny dag startet, og den startede lidt flot faktisk. Vi havde lidt solskin, men nu er det gået over i regn. Og vi har parkeret Walter hernede, fordi at lige nu, der skal Theis og jeg, vi skal... Hvor er han? Han er der. Ja, nu. Vi smutter et smut op i den der naturpool, som hedder et eller andet med Salanne Lav. Et termisk bad, eller hvad det hedder. Geotermisk. Ja, i hvert fald. Man skal gå cirka 1 kilometer her imellem de to bjergesider her, og det er en normalt ret flot tur. Og det er også flot nu, men det er meget sådan regndiset. Så skal man lige krydse en lille flod. Så er der meget, meget varmt vand. Det skal man lade være med at røre ved. Ej, vi er helt alene her. Hold da op, det er luksus. Det er ikke så tit, man lige prøver, det kan I godt høre. Men heroppe, der er der såkaldte omklædningsrum. Kan de vise jer? Det er ikke sådan, fordi det er specielt sådan lækkert. De har dog sidste år, jeg var her, eller sidst for 2 år siden, der lavede de her træplader, man kunne stå på. Og vi har skiftet ned fra bilen af, og så skal vi bare lige hurtigt have skiftet om, når vi skal retur, hvor vi bare lige hopper ind og joggingtøj. Så gør det nemt for jer selv. Men prøv lige at se her, mand. Ej, hvor er det flot. Jeg vil hurtigt ud af klunset, og så skal Theis lige tage nogle billeder af mig, og så skal han også i vandet. Så fik Theis taget nogle billeder af mig, og nu er han selv på vej i os. Vandet er ikke lige så varmt, som det plejer at være, men altså, når man tænker på en svømmehal hjemme i Danmark, så er det 100% varmere. Men nu skal vi i hvert fald lige holde fri lidt, kan man sige. En anden god ting lige at fortælle, det er, at den lille blå boks, der er heroppe, det er simpelthen til donationer. Når du kommer her, så smid lige lidt penge. Har du nogle mønter, har du en seddel, et eller andet. Det er simpelthen for lige til de frivillige, som styrer, eller man kan sige, bruger al deres fritid. Det er ikke sikkert, de bruger al deres fritid, men de bruger i hvert fald deres fritid til. Nu blev det dybt. Der kommer det varme vand ud, og det er altså ikke lige så varmt, som det plejer. Men det er jo det der med naturen. Vi ved jo ikke, og man kan aldrig helt vide, hvor meget det er. Jeg kan huske godt nordpå, der er også et sted, hvor de nogle gange, altså, der er bare ikke varmt vand nok. Og så er der andre gange, hvor de er nødt til at spæde noget koldt vand til, sådan så at det kan komme og tage sig med sin mobiltelefon. Det er fantastisk. Ja, det så lige kvarters arbejde der med brandingbilleder, og så en afslapning her. Lad mig sige det sådan, jeg klager ikke, jeg nyder det. Det er fedt det her. Så smutter Theis og jeg ellers op og får noget tørt tøj på. Det har været helt fantastisk lige at få sådan nogle gode dukker. Vi drøner videre til et par vandfald. Zalanje-Lefras, eller hvad det hedder. Og når man er her, så skal man huske at betale. Der er ikke så mange parkeringspladser, hvor man skal betale, men nu skal jeg lige vise dig her. Der er nemlig sådan et fint skilt her. Vi må være her i 24 timer, men vi må ikke overnatte her. De har lavet til os autocampister heroppe for oven. Der har de simpelthen lavet en lang række til os. Så 900 islandske kroner, det er cirka 45 kroner. Nu er vi på vej over til vandfald nummer 1 i dag. Nej, jo det er nummer 1 i dag. Tæt på nummer 1. Jamen, det er mig, der lige er forvirret. Dem, der var langt væk, de var... Ja, dem har det er vi. rigtigt. De tæller ikke. Ja. Yes. Ujævnerne. Ja, men det... Og så kommer der lige sådan nogle små derhen af. Og så slutter vi af over ved et eller andet med G. Jeg tror måske bare lige at... Ja, jeg skriver det bare ned under her. Men det islandske navne, vi ikke kunne udtale. Ja, lige præcis. Det er bedre bare at lade være. Nå, men der er simpelthen kommet nogle bygninger her. Okay, det er simpelthen... Ja, det er toiletbygninger og noget, så hvis man er tegnende, så er det også... det er faktisk fedt, at de har fået lavet det.
Så er der lidt madbod, kan jeg se. De har heroppe. Det vil lige vise her. Så hvis man er lidt småsulten, så kan man også få både sandwich og donuts og kage og kaffe og varme drikke. Og udover det, så har vi en lille shop, og der har jeg været inde nogle gange. Nå, lad os komme til vandfaldet heroppe. Det er jo derfor, vi er her. Vigtigt at være klædt på til det jo. Var det fynsk, eller hvad? Lidt fynsk, tror jeg. Det er fordi lige over i bilen lige før. Ja, men det er fordi, når den lige ryger over i det fynske der, så kommer jeg lige til at springe over, og så glemmer jeg lige, at jeg skal tilbage og snakke lidt mere normalt. Men jeg lover, at jeg stopper lige om lidt. Så står vi simpelthen ved den klassiske Instagram-kø for at få lov til at tage et lille billede op her. Det er på skift familiemedlemmer, der skal derud, og det skal selvfølgelig også passe. Derefter så skal vi et smut op her, og som I kan se de små ude bag der, skal vi gå inde bag. Thijs er på vej, så er jeg også på vej. Så bliver det lidt mere rocky herhen af. Hvad så, Thijs? Skal de have et billede af dig, jo? Skal jeg stille mig dernede, eller hvad? Hvad siger du? Skal jeg stille mig dernede? Ja, jeg tænker lige, nu skal vi lige have nogle af de her folk til at flytte sig først, så tager vi lige der dernede. Ja. Så er der endnu et vandfald. Det her er så nok, tror jeg, en af de mest populære på Island. Det er i hvert fald den, alle snakker om. Man kan gå om bagved, og det er så flot, og det er så kraftfuldt. Og jeg er møg gennemblødt, men det er ligesom at i går, hvor jeg viste jer Skogafoss, det vil sige et stykke tid siden det sidste afsnit, så mærker man bare, at man lever på en helt anden måde, når man lige får lov til at komme herop bagved og se, hvordan det vælter ned, og man får regn i hovedet, og jeg elsker det. Altså, det gør jeg virkelig. Og så husk at nyde det. Det gør jeg også. I dag har jeg så ikke noget kamera med. Jeg har kun valgt at tage telefonen med. 100% fokus på det her. Så jeg laver lige en masse hyggelige stemninger, og bare lægger lidt dejlig musik henover. Så nærmer vi os vandfaldet, jeg ikke kan udtale. Det er sådan en udråbsagtig. Det er også fordi det er altså på egen ansvar, at man begynder at bevæge sig ind her. Som I kan se lige nu, så er der sådan okay højvandet faktisk. Så man går bare lige på stenene her. Der er andre, der har fået ideen om at komme ind her. Så er jeg oppe ved mit vandfald, og det er her, vi siger wet, wet, wet. Så super fedt at være tilbage her. Jeg elsker det her vandfald her. Det er så levende, og du har den her lille sprække, der kommer ind her. Mega fedt. Mega cool. Woohoo! Det her, det er så vildt, det er. Halleluja. Det er fedt. Det er så mega fedt.
Det burde alle prøve, når det er, de kommer til Island. Jeg lover jer, det er det hele værd. Så tror jeg, hvis vi er færdige med våde vandfald for i dag. Hold da op, det har været en, man kan egentlig sige en våd dag på alle tænkelige måder, fordi det startede med at være ved poolen, og så ved vandfald, og så ved vandfald, og jeg glæder mig meget til at komme ned i varme Valder lige nu, og blive godt gennemvarmet. Men hold op, hvor har det været spændende, og sjovt, og hyggeligt. Og vådt. Ja, meget vådt. Et stykke meget, meget våd fotograf kommer ud her. Hold nu kæft. Det er vådt. Det er meget vådt. Så Theis og jeg er lige ankommet til campsitet her. Men det er et lille et, og det er græsplæne over det hele. Heroppe, der har vi toiletforholdene. Det er ikke toiletforholdene, undskyld, jeg blander det sammen. Det er badeforholdene. Theis var lige oppe og tjekke det ud lige før, og han siger, at det koster 400 islandske, cirka 20 kroner for at få et bad herinde. Bistroen, dog vil jeg så sige, at det har ikke så meget med, at man går ind og sådan på den måde spiser noget. Men det er en fin lille bygning, hvor man kan gå op, hvis man vil have lavet mad selv, eller hvis man vil sidde. Jeg kan huske dengang, jeg selv kørte Lane over, så elskede jeg det her med, at jeg kunne komme herop, og jeg også bare dengang havde telt. Fordi så havde man en mulighed, hvor man lige kunne strække ryggen, og man kunne lige få lov til at sidde. Der er lidt kopper og tallerkener, der er mulighed for at vaske op. Toiletter. Der er også mulighed for at vaske op her. Du kan vaske tøj. Og så har du ellers gas og det hele her, for at, når du skal lave aftensmad. Jeg plejer at sige til folk, så er Island ikke fancy, når det kommer til campsite. Det er det bare ikke. Det er meget nede på jorden, og der er kun lige det, der er behov for. Og jeg kan se, at der er strøm over det hele også, og jeg kunne også se, at vi kørte ind, at man har mulighed for at tømme toilet og vand. Så det er ganske fint. Byen ligger lige heroppe. Der ligger 2 tankstationer også, hvis man skal have fyldt bilen op, inden man kører videre. Der er også et lille supermarked, der hedder Kronan. Ellers så står den simpelthen på rester fra i går fra vores airfried lammekølle. Vi skal have burger i dag med pomfritter. Så derfor så bliver det den sidste aften, hvad man kan sige. Jeg filmer, og det er sidste dag her sammen med Theis i forhold til de her videoer her, der kommer i række. Så må ikke lige vi tuner ind i aften, når vi har fået lavet burger, og lige får sagt på gensyn til ham, og kan ligesom få sendt ham godt afsted til Danmark. Og så fortsætter jeg helt 100% alene. Så indtil nu, så ses vi bare i aften. Ups. Vi var sultne. Ja, åbenbart. Vi glemte sådan set lige, at I skulle være med på at se vores varme op af lammekød og lave burger og... Vores lækre mad. Ja. Den duftede lidt for godt. Ja. Og vi var lidt for sultne. Ja. Så tom tallerken. Men det smagte sindssygt godt. Ja, dobbelt ups. Men ellers så er det jo, kan man sige, sidste YouTube, hvor vi har Theis med. Det har været hyggeligt at have dig med. Ja, en lille klap til dig. Det har været super godt. Så nu er det sådan sidste dag i morgen for testkørslen til dem, der kommer op om 3 ugers tid. Så ellers så, aften er på held her. Og jeg tror, at vi begge to egentlig bare lige trænger til lidt tid med computeren, inden vi skal i seng. Og så er jeg bare nede i sengen. Ja. Trætte. Ja, man bliver træt af frisk vind og... Meget vand. Ja, meget vand i dag. Det har virkelig været... Det var den der dag, der hed wet. Ja, og det var en vandet dag. Ja, en vandet dag. Ja. Og nogle vandede vittigheder. Ja, lige præcis, ja. Vi er nok vi er lidt trætte. Ja. Men tak fordi I kiggede med. Vi ses lige pludselig i noget andet video.